Det lyder jo som den klassiske historie. Hvis man spørger en tegner, jamen jeg har tegnet siden jeg var barn, og er der noget børn gør, det er jo at male med farver. Jeg ser stærke farver over for hinanden. Er det der, du har taget det med fra, tror du? Ja, altså jeg tror faktisk, at det er nu tegning. Jeg tegnede mest, men jeg tror faktisk altid, det har været den måde, jeg har set tilværelsen på. Jeg kan huske, når jeg kom hjem til mine klassekammeraters i deres hjem, så kan jeg huske, hvilke billeder de havde på væggen. Så jeg tror altid, jeg har været sensitiv over for synets påvirkning, eller det, der er påvirket med synet. Altså jeg vil sige, man kan næsten altid se, om der er noget sandt i billedet, i måden billedet er udført på. Om der er en personlig sondring mellem tingene, eller det er en reproduktion af andre, eller et trendmaleri. Der er meget trendmaleri, for eksempel i tiden, ikke? Og der er mange i dag, der har tekniske færdigheder, men hvis de ikke tilfører det noget personligt, altså noget, der er sandt for dem selv, så kan det blive vældig sådan dekorativt, måske smukt, men det bliver ikke til kunst. Så hvad er kunst? Så det er jo det nærliggende spørgsmål, som man gentagne gange bliver spurgt. Jeg bliver også tit spurgt, kan jeg ikke lige give en hurtig definition på det? Nu er det din tur. Det ved jeg ikke. Jeg arbejder på sagen. Når jeg finder ud af det, så ringer jeg. Altså kunst, det er vel der, hvor der en eller anden form for nærhed, en eller anden form for menneskeligt aftryk i det, men selvfølgelig også noget stillingtagen, nogle valg, som har med det menneske, der har udført, altså der har arbejdet at gøre. Det valg af farver, du så træffer, ja. Det er jo nogle urene farver. Ja. Hvorfor det valg? Fordi at jeg ville prøve at bringe Vermeers meget forfinede æstetik op til vores tid. Der er mere sådan sapper, og der er neonfarver, der er, noget, graffiti. Altså jeg ville prøve at føre det lidt op til de farver, jeg egentlig så omkring mig. Som har, altså vi har en anden æstetik i dag, og det vil jeg prøve at se, om jeg kunne koble de to ting sammen. Hvad er dit forhold til den æstetik, vi har i dag, i forhold til den? Du siger, at du beundrer Vermeer for det, han var, en stor kolorist. Men den æstetik, vi har i dag, den er jo ligesom eksploderet i mange forskellige retninger. Så det er jo også et valg af æstetik. Der er jo ikke én æstetik i dag. Nej, der er mange, og altså jeg kunne aldrig male som Vermeer. Altså det ville ikke være det ville ikke være min verden. Men jeg synes, det er fantastisk smukke ting, og jeg synes i det hele taget, det at have et kendskab til tidlige tiders kunst, er en væsentlig forudsætning for at udtrykke sig som kunstner i dag. Så der er mange, hvis jeg står med et malerisk problem, så kan jeg jo nogle gange finde det hos andre kunstnere, og det er jo en glæde. Det er jo en glæde, at der ligger et sprog, hvor du kan hente nogle forskellige løsninger, eller nogle forskellige inspirationer til at arbejde videre. Nu er der vel forskel på inspirationer og løsninger. Ja. Inspirationer, det er sådan det man ser, og løsningerne, det er sådan noget med at blande farverne, for eksempel. Ja, ikke? Blandt andet. Eller
eller en komposition, eller et motiv kan det jo også være. Hvem har givet dig nogle løsninger en gang imellem? Eller nogle Vermeer for eksempel, altså Richter, som jo også er en anden. Ja, fordi dem så lad os vende os til Richter. Det er et meget berømt fotomaleri, som han har lavet, og som du har gengivet, nemlig at kvinden, der vender hovedet væk. Hvorfor ham? Nu er vi meget længere op i tid, han er jo stadigvæk levende. Ja. Jamen det er fordi, at jeg synes, det er sådan et smukt billede. Og så, hvorfor er det smukt? Prøv at fortælle mig det. Det er fordi, der er en sansning i den kvinde, der sidder med nakken til. Altså jeg synes, han viser en blidhed og en sansning af kvinden på det fotografi, som er rørende. Det rører mig. Og jeg var ikke klar over, da jeg ligesom valgte det, ikke, at det er enormt svært at male hår bagfra. Det var virkelig besværligt for mig at male det billede, sådan at det ikke blev banalt, så jeg ikke sad og malede hår, men at jeg fik noget farve ind og noget maleri ind. Det var en meget mere besværlig proces, end jeg havde troet.